har lavet et innovationsprojekt, som vi kalder Dementia, vi husker jer, som skal skabe fokus på de pårørende til de dementramte. Vi sygeplejestuderende har fundet dette emne relevant, da vi føler, at man ofte overser de pårørende på flere områder, blandt andet demensområdet. Vores idé er et hus, et sted, hvor både de pårørende og demente kan komme og få støtte, rådgivning og hjælpe dem socialt, så de kan bevare deres sociale liv. Vores valg er baseret på, at vi føler, at det ofte er de pårørende til de demente, der bliver glemt, selvom de gør et stort arbejde under sygdomsforløbet. Vores problemformulering lyder: hvordan kan man som sygeplejerske hjælpe pårørende med at støtte sit familiemedlem med demens, samtidig med at man sikrer, at ens egen behov ikke bliver overset i processen. Vi er mange, der selv har haft dement tæt på, og har derfor også rådgivet os hos familie og bekendte, for at høre, hvad det lige er, de har manglet. Og her har snakken meget gået på de sidste skub, hvor at vi så tænker, at det sted, hus, så kunne være en hjælp, da man kan komme og snakke med andre fagpersoner og andre, der er i samme situation. Ja, og så har vi noget om bygningens udseende. Der har vi tænkt, at bygningens form skal være rundt, ligesom man kan se her på billedet, da det skal symbolisere, at dementforløbet er kontinuerligt, og der vi som sygeplejerske hjælpe de pårørende og den demente. Og så har vi også en konferencerum, hvor vi har tænkt, at her skal der være kursus, foredrag om demens. Her kan vi for eksempel få redskaber til at håndtere demens, samtidig med at de pårørende kan huske sig selv i processen. Og så har vi tænkt noget om udendørsareal, hvor de kan få lov til at nyde den skønne område helt tæt på, og hvor huset er placeret med skoven lige uden for en dør. Og så synes vi også, at der skal være et fællesrum tænkt til temaaften og opholdsrum, hvor man kan mødes med andre, der også har demens tæt på. Og så skal der også være kontor- og samtalerum, hvor det er tiltænkt demenslinjen, hvor pårørende kan ringe ind og få svar på spørgsmål eller drøftelser, eventuelle bekymringer og få vejledning. Samtalerummet er tænkt til, at pårørende kan booke en tid med en sygeplejerske eller en rådgiver og kan møde op fysisk. Og så har vi også tænkt, at der skulle være et sanserum, hvor man kan få et rum med musik, dæmpet lys og rolige farver. Og til sidst køkkenet her, hvor de kan få mulighed for at drikke en kop kaffe eller te, som de kan tage med i fællesrummet. Men hvad er fordelene ved det? Fordelen ved vores projekt skulle være, at de pårørende skulle få en oplevelse af ikke at være alene, samtidig med, at de får nogle værktøjer, der gør det nemmere at navigere i det at have en dement familiemedlem, samtidig med, at de husker deres egen behov. De pårørende kan ofte komme til at glemme sig selv i forløbet, og det håber vi, at vores projekt Dementia, vi husker jer, vil være en hjælp til, at de kan komme et sted, hvor de kan blive set og hørt, samtidig med at få noget livskvalitet. De kan dele erfaringer og oplevelser med andre, der står i samme situation, og dermed gøre håndteringen af demens mere håndgribeligt. I forhold til vores idé, så findes der i forvejen dementkonsulenter, demenslinjen, ældresagen, og så er der et center for demens i København, hvor der er mest fokus på pårørendegrupper. Vi har lavet et samlet sted til det hele, og dermed gør det nemmere for de pårørende og mere sådan håndgribeligt. Ulempen ved denne innovationsidé er, at hvem der skal finansiere det, og så er der allerede nogle lignende idéer i forvejen. Man kan finde os på dementiavihuskajr.dk, hvor der både vil være telefonnummer, mail, adresse og meget mere. Man kan også her se, hvilke arrangementer der kommer i løbet af året, og hvilke der har været. Der vil også være billeder, så man kan se nogle af de arrangementer, der har været.